Jeg vil gerne fortælle om kvindens hormoner. Hormoner er kemiske stoffer, som regulerer kroppens funktioner. Hormoner bliver produceret inde i endokrine kirtler. Det endokrine system er et lukket system, som ved brug af disse hormoner sender beskeder videre til andre organer. Og måden disse hormoner cirkulerer i kroppen er ved brug af blodbanerne. Som I ser her, har vi hypotalamus, som ligger i mellemhjernen. Og den har mange funktioner. Den styrer blandt andet temperaturen og hormoner og stofskiftet i kroppen. Når vi mennesker så kommer i puberteten, så begynder hjernen gennem hypotalamus at danne det her neurohormon, som hedder GnRH. GnRH påvirker så derefter hypofysen til at begynde at danne de overordnede kønshormoner, som er FSH og LH. Og som man så kan se, går FSH og LH ned og påvirker æggestokken til at begynde at producere østrogen og progesteron, som derefter går op og sender signal til hypotalamus og hypofysen om at gå igennem den proces igen. Her er en figur, der viser kvindens menstruationscyklus. Som man kan se, er der optegnet en figur af hjernen, hvor at det vises, at hypotalamus danner GnRH, som derefter stimulerer hypofysen til at danne FSH og LH. FSH og LH går så ned og stimulerer æggestokken til at danne østrogen og progesteron. Og det, der sker nede i æggestokken, det kan man så se her på denne figur. Som vi kan se, starter vi ud med en vækst af en follikel. Denne vækst og modning er forårsaget af, at østrogen har en negativ feedback på FSH-koncentrationen. Det vil sige, at FSH bliver stimuleret til at sætte gang i en follikel, og derefter også modne folliklen. Da der sker et lille fald af FSH, som man kan se her på kurven, er det for at undgå, at der modnes endnu en follikel. Og derfor er FSH rimelig konstant gennem hele menstruationscyklusen. Derefter får kvinden sin ægløsning, som er forårsaget af, at østrogen har positiv feedback på LH, og den høje østrogenkoncentration stimulerer så udskillelsen af LH, og da det bliver sådan et højt niveau af LH, brister folliklen så. Inden niveauet af LH når at falde helt, sætter det gang i det gule legeme, fordi at fordi progesteron har negativ feedback på LH. Og som jeg ikke lige fik sagt, så dannes østrogen inde i denne follikel, og progesteron og en smule østrogen dannes så i det gule legeme. Hvis kvinden ikke bliver gravid, går det gule legeme så til grunden. Men hvis det skulle ske, at kvinden bliver gravid, begynder fosteret at danne et stof, som hedder HCG. Dette stof har den samme funktion som LH, og derfor går det ind og står i stedet for LH, og bevarer det gule legeme lidt endnu, og det gule legeme bliver så ved med at danne østrogen og progesteron indtil moderkagen kan tage over. Som I ser nedenunder, er denne kurve over østrogen og progesteronkoncentrationen optegnet her. Som jeg sagde før, har østrogen positiv feedback på LH, og derfor stiger østrogen også. Progesteron stiger så først, da det gule legeme kommer til udtryk, fordi det er der, det dannes. Og til sidst, da det gule legeme går til grunde, dannes der så ikke progesteron og østrogen der mere. For at forklare det sidste billede kort, vokser livmoderslimhinden i takt med, at østrogen og progesteron påvirker den til det. Den forbereder sig på at tage imod denne blastocyst, hvis kvinden bliver gravid. Men hvis ikke hun gør det, så udstøder kvinden denne sekret ved sin menstruation. Feedback-reguleringsmekanismer.
Hormonudskillelsen styres ved hjælp af dette feedback-system. Vi har 2 forskellige former for feedback. Vi har den positive feedback og den negative feedback. For at starte med den negative feedback, sker der det, at A signalerer til B, at der for eksempel skal være en højere koncentration af et hormon. Derefter signalerer B så til A, at koncentrationen måske skal være lavere. Dette sker for, at vi bevarer den rette koncentration og balance af hormonen i kroppen. For at lige sætte et eksempel på, kan man tage modningen og væksten af en follikel. Det der sker, det er, at østrogen påvirker FSH til at stige i starten, for at sætte gang i denne modning af en follikel. Derefter falder koncentrationen af FSH, for at der kun sker den ene modning af en follikel. Positiv feedback, det er derimod, når A signalerer til B, at der skal være mere af et stof, derefter signalerer B til A, at der skal være mere af A. Og det vil sige, at der kommer mere og mere. Til sidst så har vi en meget høj koncentration af et hormon. Og for at sætte et eksempel på her også, kan vi tage ægløsning. Det der sker er, at østrogen har en positiv feedback på LH, og da østrogenkoncentrationen så er så høj til sidst, og udskiller LH en høj koncentration, sker der det, at folliklen brister, og vi får ægløsning. Her har vi en illustration af den hormonale kontrol af æggestokkens funktion. Det vi kan se er, hvordan progesteron og østrogen har enten negativ eller positiv feedback på hypotalamus, og derefter på hypofysen, og så kan vi se, hvordan der udskilles FSH og LH, hvordan de påvirker follikelvæksten og udviklingen af det gule legeme. For at starte med østrogen, kan vi se, at vi starter med at have negativ feedback på både hypotalamus og på hypofysen. Det sker, fordi at vi ønsker at sætte gang i en modning og vækst af en follikel. Derefter kan vi se, at der kommer positiv feedback også, og det sker, da der er positiv feedback på LH. Og det sker for, at vi får denne ægløsning. Hvis man så følger den her, kan man se, at hypotalamus udskiller hormonet GnRH, som går ned og påvirker hypofysen til at danne FSH og LH. De går så med blodbanen ned til follikelen, til æggestokken, hvor at de sætter gang i den follikelvækst og modning, og FSH har også indflydelse på udviklingen af det gule legeme. LH, det stimulerer, at vi får den her ægløsning, og det bliver også, da progesteron har negativ feedback på LH, kan vi også se, at det har indflydelse på det gule legeme. Progesteron har både negativ feedback på hypofysen og på hypotalamus. Det vil sige, at den går op og stimulerer hypotalamus til at danne GnRH, som derefter går ned til hypofysen, og stimulerer hypofysen til at danne både FSH og LH. Derefter kan vi se, at progesteron også har negativ feedback på hypofysen, og derpå også på LH, og det er på grund af, at vi ønsker at bevare det gule legeme lidt endnu, indtil det går til grunde, eller hvis kvinden bliver gravid, så gør det så ikke. Til sidst kan vi også se, at både progesteron og østrogen går ned og påvirker livmoderen, og det er fordi, at de stimulerer væksten af livmoderslimhinden blandt andet. Her er en figur over kvindens hormonændringer igennem hendes liv. Som man kan se, starter hun med at producere FSH og LH i tidlig puberteten, når hun er omkring de 13-15 år. Derefter sættes der gang i produktionen af østrogen, og da kvinden er i den periode fra 20 til 40 år, ligger både koncentrationen af østrogen og FSH og LH faktisk stabil. Men da hun så kommer op i overgangsalderen, begynder hendes æggestokke at være mindre overfølsomme over for
FSH og LH. Og da hun er 50, stiger FSH og LH så utrolig meget, fordi der ønskes, at der skal produceres den her østrogen. Men den falder bare lige så stille, og kvinden holder op med at få sin menstruation, og denne cyklus, den stopper helt. Man kan for eksempel gå ind og måle, om kvinden er kommet i overgangsalderen, ved at tage en blodprøve, og så se, hvor høj hendes koncentration af FSH er i blodet. Hvis den så er meget høj, så kan man jo derfor konkludere, at hun er i overgangsalderen. Der er nogle konsekvenser omkring, at den her østrogen faktisk falder helt, og at kvinden holder helt op med at producere det. Og det er, at mange af delene i kroppen, de er afhængige af østrogen, og især knoglerne, de bliver vedligeholdt af den her østrogen. Og det er østrogen, som forhindrer knoglenedbrydningen. Så hvis man så mangler den østrogen, er der større risiko for knogleskørhed. Det var vist det.